Vi skal male loftet på min søns værelse i dag. Jeg har fundet en rigtig flot blågrå farve, så planen er at lave et stjerneloft, hvor jeg vil lave sådan nogle små, fine, hvide stjerner. Nu har vi fået dækket rigtig godt af. Det er jo et loft, vi skal male, så det er godt at få dækket hele gulvet af, for man kan ikke undgå, at det kommer til at dryppe lidt. Og så har jeg dækket ind med malertape rundt i kanten, hvor jeg lige har lukket det med den farve, jeg vil have på væggen. Og så er vi klar til at gå i gang. Det er nemmest at bruge en rulle, for at du ikke skal stå op med en pensel og arbejde. Det er en god idé altid at rulle i samme retning, når man maler et loft, og så kan man rulle i den retning, som lyset kommer ind i rummet på, fordi så får man et rigtig flot ensartet resultat. Nu er loftet helt tørt, og jeg er klar til at gå i gang med at male stjerner, så jeg kan få den her flotte stjernehimmel herinde. Jeg har fundet et stykke plast, som jeg har skåret nogle små stjerner i, og det bruger jeg som skabelon, og så ruller jeg forsigtigt noget maling over, så vi får nogle fine små stjerner. Så er stjernehimlen blevet færdig, og jeg synes simpelthen, det er blevet så enormt fint. Min søn er flyttet ind på sit nye værelse og sover nu under sin egen lille stjernehimmel. Hvis du har fået mod på at begive dig ud i projektet, så kan du finde en guide til det inde på excelbyg.dk, og ellers så kan du gå ned i din lokale excelbyg, hvor du kan få rådgivning.